3, 2, 1, go. It's me, Mario. Die gehört in die Waffel sein uns. Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Det er kun en god ting. Det skulle heller ikke være i øjefaldene. Den skal bare altid følge mit ansigt, så er jeg glad. Dun, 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 dun. Har du været på længe? To streams. Det her er den anden stream, tror jeg. Jeg kunne i hvert fald se, at min titel var Test af Follow Cam på den sidste, så jeg har været på i to streams. Jeg er sgu stadig... Nå, jamen. Så det var Twitch-tanden, der lyver for mig. Alright, velkommen til dagens første run. Nå, skal vi se, om vi kan få et like til subscribe også? Yahoo! Oh, he's insane! Schmovements! Schmovements! Jeg forstår ikke, hvor svært det er. Det er faktisk gået rigtig fint, simpelthen. Det har faktisk været nogle rigtig gode runs. Vi havde et enkelt bombclip også. Det var lige ved at blive en ny PB. Men du ved, der er mange ting på sådan en run, der skal gå rigtigt. Og vi havde et enkelt bombclip. Det er mit første bombclip på et official run, som er lykkes. Det var dog uden Lucky to Skip, så der er stadigvæk plads til stadig plads til en guld på bomben. Min PB lige pt er virkelig lort på Womps. Der kommer jeg sådan noget 45 sekunder bagud af min gamle PB, kan jeg huske. Så der er rigtig meget tid at hente her. Hvis jeg så bare ikke fucker op resten af runnet, så er vi good. Men nej, det har været nogle rigtig gode runs. Jeg har faktisk også været foran sådan, til Bowser 3 en enkelt gang eller to. Så der er helt klart muligheder for en ny PB i dag. Nice. Man er altid lidt usikker på Canalis. Man er altid lidt usikker på den. Nå, det er særlig simpelthen. Går det godt med hende? Skal du slå dig? Ja, det rykker mig lige lidt fremad. Fucked up kamera, men det virkede. Det er ordentligt. Det var godt. Det var godt. Har du sovet? Nogenlunde. Okay, det var godt. Åh, nej. Ikke en god start. En god start på det her. Det er mere svært her at double up plastic for building på Womps, den er langt der, han. Jeg vil holde en god lille stille. Ej, jeg tror, vi har omkring et minut forbedring lige nu, hvis jeg havde gjort Womps clean.
Og så med de 15 sekunder på Bob. Så har vi altså været flyvende. Nej, at han ikke tager fat i kanten der. Er han seriøs? Åha. Du leger med mig. Du leger med mine følelser, Mario. Tak. Det er tilt. Det er fuldt tilt. Man kan jo godt se, hvor galt det skal gå, for at vi ikke er foran her. 51 sekunder foran, og det gik endda rigeligt galt, synes jeg. Det kunne i hvert fald godt være mere clean. Så vi har en god indbygget timesave lige nu til alle vores runs. Og vente lidt længere tid med at sparke der. Nej, sygt. Uff. Clean. Er der nogen af jer, der begynder at kigge på, at I skal afsted på noget ferie eller noget? Kan man godt tage på skiferie nu i coronatiden? Er der nogen sådan skisteder, hvor der faktisk er åben og gang i biksen? Hvor det jo være at være vinterferie nu, ikke? Sygt! Guld! Please! Nice! Det var close. Det var lige ved at gå game. Den er jeg ramt ind i mange gange i dag, synes jeg. Nej. Jeg kan intet se. Godt, vi har den timesave der. Det er i orden af mig. Tak for follow. Jeg håber at se dig igen en anden gang. Og good luck der med eksamen. Du må komme ind og rapportere på, hvordan det er gået. Nice. Jeg håber, det går dig vel. Indtil videre er jo et vanvittigt run. Hvis jeg lige kan få Boing med her, ikke?
så er vi altså godt sat. Boing har jeg ikke fået på et run endnu. Men jeg har også kun lige lært det. Det er første gang i dag, at jeg ved, hvordan man laver boing. Boing strats på sand. Okay, vi giver op. Jeg tror godt, jeg kan nå Voltron herovre. Jeg håber stadig på, at jeg kan nå Voltron herovre. Shoot. Det kunne ikke have gået meget, meget dårligere end det. Jeg kunne have været død, selvfølgelig, men... You know. Ej. Giv mig en clean... triple jump der. Nice. Sygt. Nice. Lækkert. Okay. So far, so good. Vi har klaret mange af de svære ting nu. Uden at fuck helt op, så kommer det virkelig op til Bowser, som det altid gør næsten. Lave gik det også lidt galt på sidste run her. Og jeg er i long jump her. Jeg vil gerne bare ramme. Fedt. Ej! Det begynder altså at være lidt et hogged run i hvert fald lige nu. Vi er rigtig godt med. Ej, så husk her, først zoom ud, når vi er på plads. Her. Fint. Der er et millisekund der kunne cuttes af. One tap toad, kom nu. Og så en sidste stjerne nu. Og så er vi videre. Guld på Maze Cave? What? What? What the fuck? Hvor fanden kom det fra? Is that allowed? Aw, oh, man. Please, Mips. Don't be a fucker. Nice. Det er selvfølgelig den første del af Mips. Så er der den anden del af Mips.
Hvor du heller ikke skal være en fucker. Gør så. Åh, jeg kom til at løbe. Jeg tror, det er det, jeg har fundet ud af, jeg måske nogle gange gør forkert. Det er, at jeg løber efter, jeg har sluppet ham. Hyt. Vi er stadig inde. Stadig inde. Åh, sommerfaldbedste under 22. Kom nu. Hallo? Worst swimming in a speedrun? Ikke den bedste Bowser 2, og så videre. That's pretty good, though. Jeg er så hurtigt, den der 1-up ikke kan følge med. Der kom den. Fuck, hvor griner. Jeg løb bare fra den der 1-up. Oh shit. Det må du ikke gøre nu, Max. Ikke når det lige går godt. I will ban you. Movement. Ingen jinx, tak. Ingen jinx. Vi har landet mine forhånd, dog. Hvis jeg bare har nogenlunde Bowser 3. Men du ved, jeg sætter mig selv op for failure, vil jeg sige sådan noget. Nej, stop. Jeg tror bare, vi løber op her. Gid, ikke det der jinx? First try? Jeg tror, det er min hurtigste BLJ's nogensinde.
Eller, det ved jeg, det er, fordi det er Gold Split. Åh, nej. Åh! Okay, vi bliver nødt til at vente. Vi har tiden. Jeg er nødt til at vente her også. Bare tag det roligt. Det eneste, der ikke måske, det er, at jeg skal dø. Chat! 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 Oh! Okay! Okay! Woo! Oh! Wow. Ah. Fuck mig. Det er så presset der til sidst, mand. Nej, hvor er det presset til sidst. Oh. Shit, mand. Ah. Slash marker. New PB. Where were you? Where were you? Var det ikke 23, du kan se tiden lige nede under mig nu? En stor, fed, blå tid. 23.13.